Det var jo bare helt fantastisk. Jeg havde virkelig håbet på det, men man skal jo ikke, man kan jo ikke regne med noget, vel? Så det var bare helt vildt fedt. Hvad er det for en rejse, du har været på sammen med de andre piger? Jamen, det er virkelig igennem hele følelsesregisteret, kan man vist godt sige. Og man er virkelig, man udtrykker sig på den måde, på en helt anden måde, end man plejer. Og man kommer virkelig tæt på hinanden, fordi man virkelig skal åbne meget op for sig selv. Og det har bare været en helt fantastisk tur. Hvad så med selve finalen? Levede det op til dine forventninger? Helt vildt. Det gik bare så hurtigt. Jeg vil gerne gøre det en gang til. Det er bare, når man er ude backstage, så er det bare virkelig at skynde sig. Så man når lige at nyde det lidt herinde, og det var bare så sjovt.